Hej YouTube, velkommen til en ny video. Dengang skal vi reagere til endnu en teaser trailer. Dengang er det for One Piece live action film, tror jeg det skal være fra Netflix. Så det skal nok blive lidt interessant det her, fordi Netflix har jo ikke den bedste, hvad kan man sige, track record, når det gælder live adaptation af animes. Der er jo nærmest en hel meme omkring det, at sådan med Netflix adaptation, sådan manga, anime, Netflix adaptation og så videre, og så er det jo en Netflix adaptation, der er totalt fucked. Men jeg, så vidt jeg har forstået, altså hvad jeg hørte, Lasse, den her skulle sådan se lånlån fin ud. Specielt fordi ham, der står bag One Piece, han har vist været meget indblanding i den her film her. Og han vil jo gerne, og han har jo sagt, at han vil gerne please fans og sådan noget, så fans af den her serie her så meget som muligt, eller franchise så meget som muligt. Så han har jo nok været form for producer, kan man sige. Måske en lille smule producer og director-agtigt. Som blanding af de to kunne jeg forestille mig i den her film her. Igen, jeg kender ikke rigtig så meget til One Piece. Jeg kender lidt mere, fordi jeg har set clips derfra, og jeg har hørt historie omkring det, og så har jeg også set nogle YouTube-videoer omkring det, og så videre. Og selvfølgelig også er der været memes omkring One Piece, som jeg også har hørt om. Men jeg tror jeg kun, jeg har set... Jeg tror ikke, jeg har set nogle episoder af det, tror jeg. Og hvis jeg har, så er det længe siden, og så har jeg glemt det. Jeg tror kun, jeg læste sådan et lille stykke af deres manga. En af deres første manga, fordi jeg tror, det var en periode, hvis du købte en manga, så fik du sådan lidt et lille stykke, lille blad med, som, hvor du kunne læse sådan i begyndelsen af andre mangaer, som der ikke var den, som du havde, eller muligvis også den, du læste i. Og så kunne du læse lidt af det. Jeg tror, der var Naruto, fordi jeg købte dem kun Dragon Ball, eller ønskede mig Dragon Ball blade, eller mangas. Men jeg kunne godt huske, der var noget One Piece og lidt Naruto i, og så kan jeg ikke huske noget andet med i. Men, ja, så det, jeg kender ikke det helt vildt til One Piece, så jeg aner ikke helt, hvorhen de ville have sætte det her i. Igen, jeg synes nærmest, at de skulle måske have lavet en serie, fordi så kunne man bedre få det hele med, men specielt fordi nu er One Piece jo kørt så lang tid, at de har over sådan været 1000 episoder, lidt over 1000 episoder nu, og så det bliver nok også lidt svært at følge med som live action, kan man sige. Men jeg selvfølgelig vil forkorte serien, men igen, Netflix har jo nogle gange tendens til at stoppe sæsoner af serier og sådan ud af det blå. Så det kunne de også godt have risikeret jo. Så jeg ved ikke helt, hvad det er for meget, der kommer ind til at være, hvor hende historien er, om det er begyndelsen af One Piece, eller om det er måske senere hen, eller om han måske laver om på historien, fordi jeg kan heller ikke helt huske sådan helt præcis historien med One Piece, med Luffy og det der. Så jeg ved heller ikke helt, om de kommer til at ændre det sådan, at så den her film har sin form for sin egen kanon, hvor den alligevel har taget en del fra mangaen og anime, men så også lavet lidt om her, sådan en form for remake af franchisen. Fordi så er det sådan, så behøver man ikke, fordi hvis man har set meget siden, så behøver man ikke se filmer, så måske omvendt. Agtigt, så jeg ved ikke lige helt om det er det, de kører med. Det kan I så måske, hvis jeg er One Piece fans, eller bare ved sådan en del om One Piece, så kan I måske fortælle mig det nede i kommentarfeltet, selvom jeg tror nok også, jeg får det ved af min gode ven Stefan, fordi han ved lidt mere om One Piece, og dog jeg tror ikke, han har set alle afsnit, i hvert fald ikke over de 1000 noget, men jeg tror, at han har læst en del af mangaerne og så videre, så. Men og muligvis også set en del af animes. Det episode af animeen. Så ja. Men ellers så kan I også bare skrive den ned i kommentarerne alligevel. Ja. Fordi det kunne også være meget spændende at høre det fra andre folks vinkler, kan man sige. Men jeg tror ikke rigtig, der er så meget andet at sige, end vi bare skal gå i gang med sagen. Så let's go. Ever since I was a kid. The sea's been calling. So? I'm setting out to follow my dreams. I'm gonna be king of the pirates.
I need is a loyal crew. And I think together we'd make a pretty good team. We're heading up to the Grand Line. A treacherous stretch of ocean with bigger islands and bigger pirates. Careful with that. I don't work for you. I'm sensing a little bit of tension amongst the crew. Not a crew. We haven't sailed together for very long, but I know we've got each other's backs. When fighters call out their finishing moves. No, they don't. Okay. Ja, det ser rimelig vildt ud. Det virker også som om, de, den kommer til, men igen, jeg tror det er også en del af manga og anime, at der er lidt god komik i det. Igen, jeg ved ikke rigtig med casting og så videre, fordi jeg kender ikke så meget til One Piece, og jeg ved ikke om det ville være perfekt eller noget, selvom jeg kunne godt se sådan for lidt, hvad jeg ser, skulle det godt være, at han kunne godt være en fin Luffy, men igen, jeg aner ikke rigtig noget om det, så jeg ved ikke, om han vil være en god casting. Og jeg ved heller ikke, jeg tror det var Zoro, eller sådan noget, ham der med sværene, ham der med grønne hår og sværene. Jeg beklager, hvis jeg også siger nogle af navnene forkert også. Men ham der med sværene med grønne hår, han virker ikke til at være så seriøs, hvad jeg husker fra, hvad jeg har set. Men igen, det kan godt være, at han var sådan helt seriøs i starten, og så blandt sig mere goofy senere. Men det kan også godt være, at han ser så seriøs ud og akter seriøs, men sådan useriøs alligevel i filmen eller andet. Og så hende der, nu kan jeg heller ikke huske, hvad hun hedder, men hende der, der er med Luffy. Jeg tror, hun er den første kvinde i crew. Hende der en orange hår. Ja, hun ligner vist ikke rigtig så meget karakter, men nu er de jo sådan alle sammen asiater, det er jo fra Asien det her, så det giver måske lidt mening, hvorfor de ser asiatiske ud. Men hun virkede, men igen, det er jo så min side af sagen, kan man sige. Men jeg synes ikke rigtig, hun ligner, hvad jeg så ser på billederne, men personligheden tror det jo godt ligne til, hun er sådan. Fordi hun virker som om, hun er sådan lidt, du ved, den bliver irriteret på hende, på Luffy og de andre, så vi det har set. Og så jeg tror personligheden passer lidt bedre, kan man sige, og jeg tror måske også det kan godt være, det er lidt vigtigere med personlighed end måske udseende. Og igen, det er også lidt svært at tage noget fra en animation, så gøre det til live action. Det kan man måske også se lidt på Disney med deres live action film. Men og så grafisk set, så ser det også meget flot ud, altså den der fiskmonster eller drageting, den ser jo meget fed ud, og så hvordan han strækker sin arm ud, og så bare bliver mega lang, og så kan han bare lige plavn ind i hende der, kaptajnen der, eller hun nu skal forestille til sidst der. Det så også meget godt ud. Så ja, så det kan jo godt være, at det måske bliver den bedste Netflix adaptation, der bliver lavet indtil videre, og så det kan være, at Netflix er kommet på rettekøl igen. Eller jeg ved ikke, om de har været det til at begynde med, men altså det kan være, det er en start på en god en ny begyndelse på, at nu begynder de at lave, hvis de laver live action anime, at det bliver godt, kan man sige. Men nu har vi i hvert fald se, nu kommer her til august, så der er i hvert fald lige en måneds tid til, i hvert fald når den her video udkommer, så er der i hvert fald lige sådan en måned og nogle uger til den udkommer, så jeg ved ikke, om vi skal forvente, der kommer en ordentlig trailer til det, men tror jeg heller ikke rigtigt, de behøves, hvis jeg skal være helt ærlig, men en fejlet trailer. Fordi jeg tror, ellers kan det godt være, at de viser for meget af det, historiemæssigt i hvert fald. Ja, så det kunne godt være, at jeg skulle
for den her set i hvert fald, fordi den ser faktisk meget sådan lovende ud, selvom jeg selvom det virker også til at være en film, der kunne være fed nok at se i biografen for eksempel. Men igen, Netflix, så de vil jo gerne have meget tingene til sig selv, så kan man så sige. Så det er lidt ærgerligt, at den kommer i biografen, fordi jeg kunne godt forestille mig, at det var en sjov film at se i biografen, på den måde det er lavet på. Men ja, sådan er det. Så der er i hvert fald ikke lang tid til, at vi skal vente på den her film i hvert fald. Men ja, så kan jeg også lige glæde mig at se, hvad reaktionerne er på folk på YouTube her, sådan, fordi specielt når folk, der måske ved mere om serien, end jeg gør, så kunne det være spændende at se og høre på deres mening og så videre omkring det, og deres reaktioner på filmen. Så ja, jeg tror ikke rigtigt, der er så meget andet, jeg kan sige her. Så jeg tror bare, jeg vil sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv gerne en like, kommenter også gerne ned, hvad I synes om videoen. Og om du også glæder dig til at se den her film her, eller venter du lige lidt på, at filmen udkommer, hvad folk siger omkring filmen. I hvert fald fortæl din mening omkring det ned i kommentarfeltet. Det vil jeg gerne høre om. Det vil i hvert fald også gerne lige høre omkring det med One Piece, som jeg fortalte før. Jeg har også sociale medier nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til at følge mig der. Og hvis du kunne lide videoen, godt kunne tænke dig at sætte flere videoer frem, jamen så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis du har tid og lyst, jamen så kan du også prøve at tjekke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Så det vil jeg i hvert fald sætte meget stor pris på. Men ellers, så tror jeg, at jeg ikke så meget at sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, vi ses igen i min næste video. Og så er der lidt Powered salut her, så hej hej. Ah, fuck. Hej hej.